Hej derude, og velkommen til dagens afsnit her. I dag skal vi på bukkejagt, og jeg kan love jer for, altså jeg har virkelig sådan, jeg glæder mig til det her. Det er kun min anden jagt, det her jeg skal med på. Men min kammerat, han har sendt de her filer her, som I kan se her på skærmen her, til mig. Og ikke nok med, at de her sindssygt fede optagelser, de bliver sendt til mig, så siger han også, at det er bare lige for de sidste par dage her, lige før jul. Han har sat kameraet op. Så det... jeg synes virkelig, når man sidder her også og ser det igen og kan se det. Det må man sige. Altså det fik det hele til at boble i kroppen og det her. Det kan jeg mærke. Det er det helt rigtige sted af det her. Jeg er lige kørt ind til siden nu her, inden vi kommer hjem til ham, fordi at jagten er sådan set, altså den starter nærmest ude i hans have. Så det er her start januar. Følg med derude og så se om vi ikke får noget vildt. Vi starter med at sidde i tårn, så vidt jeg har forstået. Og så måske her til sidst, så pyrser vi lige igennem grunden over til en af de andre åbne marker, for at se, om der står noget der. Så lad os komme afsted. Og her starter vi så med vores pyrs fra hans grund af, og alle hans dejlige høns, de gør alt, hvad de kan for at advare, at vi er på vej. Og her får jeg lige en hurtig visning af sporene for vildtet. Og det må jeg bare sige, det overraskede mig virkelig, altså her i snevejret, hvordan man virkelig kunne se, hvor meget vildt der faktisk gik rundt her på hans grund. Så, men nu vil vi søge op mod tårnet, der er ud over den åbne mark, og så se, om vi kan se noget. Men da der ikke var noget at se, ville vi hellere gå videre ind i den næste del af hans skov. Og der går vi ned af sådan et spor, hvor at, på vores højre og venstre side er der nogle sådan sideløbende løbespor. Og der ser jeg noget vildt, som han ikke har set endnu.
stod en til. Men, puha for en omgang. Det var puha, som for en kommende jæger og en ny jæger her. Så var det helt vanvittigt. Vi bliver nødt til at lave en del 2 jo. Da vi vælger. Vi finder dyrene i dag. Og det hele. Og har egentlig talt fint skud. Men min kammerat, han vurderer simpelthen ikke, at han kan tage skuddet, da vi står derude. Så det er også bedre at lade den gå, og så være sikker i sin skud. Det synes jeg. Så, men der må komme en del 2 af den her bukkejagt for vores vedkommende. Så tak af hjertet tak, fordi I ser med. Og jer, der godt kan lide det, og gerne vil se del 2 af det der. Husk nu lige at trykke på abonner ned i hjørnet. Og det kræver, at du er logget ind, og alle de ting her. Giv den en thumbs up også. Det vil være for fedt. Det hjælper os helt sindssygt. Så kommer vi til at lave meget mere af det her content her. Så tak af hjertet, fordi I ser med. Ses.